Du skal ikke selv tænke. Det eneste, du skal tænke på, det er at træde i de her pedaler og komme frem. Altså, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Aldrig nogensinde. At komme fra A til B og opleve alle de her ting, det synes jeg er fascinerende. En ting er at høre om det, noget andet er at stå i det. Og det, når du står i det, er markant. Der tænker jeg, at jeg kommer aldrig til Porto. Det var vanvittigt. Jeg hedder Karoline. Jeg er 46 år. Jeg kommer fra Herlev. Jeg startede med at cykle, fordi jeg havde nogle mandlige bekendte, der cyklede, og jeg synes, det lød rigtig fedt. Og så startede jeg faktisk med at køre med til Brøndby, fordi jeg havde en veninde, hvis barn havde cancer. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er super fedt. Man møder en masse, der har cyklet, man kan mærke, har cyklet rigtig meget før. Jeg ved godt, det er meget trygt at cykle i. Og så synes jeg, det er en rimelig stor udfordring. Du skal bide ballerne sammen nogle gange for at komme op af nogle meget stejle bakker og bjerge. Men det er sjovt. Mit navn det er Rasmus Henriksen. Jeg er 27 år gammel og er født og opvokset i Give i Jylland. Jeg har stadig nogle rigtig gode gutter, som der også er med i år, som der var med for 2 år siden, og de har jo talt sindssygt godt om det. Da turen så blev slået op, så var der ikke nogen tvivl om, at vi alle sammen skulle afsted. Det er første gang, jeg er med på sådan en bjergerute som det her, så det er mega fedt at prøve på egen krop også. Det fedeste har helt klart været Angliru. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Altså, den er jo brutal. Jeg vil sige, jeg holdt der nok også lige en pause, hvor jeg lige kunne få en gel, så for at komme afsted igen. Jeg hedder Niels Rasmussen, jeg er 59 år og kommer fra Holbæk. Jeg startede i 2010 med noget mountainbike i Harzen, og så siden da har det været noget træning, men også mange cykeloplevelser ude i verden. Når man er på cykel, så ser man mere, man oplever mere, og man har tid til at sætte sig ind i det, man kører forbi, kører igennem, kører imod. Bilbao til Porto er jo ikke et sted, jeg normalt vil cykle. Det er ikke et sådan cykelområde, man sådan umiddelbart tager til. Så det synes jeg har været super fedt at have chancen for nu. Til sidst så er der altid en eller anden, der kommer med et eller andet sjovt og et eller andet dumt, fordi alle er så trætte og brugt det. Men det er jo de smil og glæde, der er med til at trække de sidste kilometer. Man skal i virkeligheden have det der mindset, at man skal nyde det, mens man er der. Jeg tror bare, at kvinder måske har tendens til at sige, at det lyder meget hårdt. Men jeg kender i hvert fald mange, der cykler, der godt kan. De skal bare gøre det. Jeg hørte faktisk i dag og snakke med en anden om, at der var nogle fede ture at vente til næste år, som vi nok lige skal nure lidt på. Jeg er klar igen. Jeg gad godt prøve en lille landevej i stedet for. Men bjerge det er også fint.